Når du skal måle dit blodsukker, er der flere ting, du skal have gjort klar. Fingerprikkeren, hvor du fjerner det yderste led, sætter nålen i, så den siger klik, fjerner den yderste hætte og sætter leddet på igen. Så skal du have gjort blodsukkerapparatet klar. Strimlen ser sådan ud, og den sætter man i apparatet således her. Så er det også klar. Så skal du stikke dig i fingeren, og hvis du samler 2 fingre, så skal du stikke dig rundt i kanten. Sådan der. Der kommer en lille bloddråbe. Du fører strimlen hen til bloddråben, og så suger den selv det, den skal bruge. Og så ser man blodsukker.